Nu, hej. Hej. Og ja, vi vil gerne gå på Avenger. Minecraft Avenger. Ja. Hvad vej går vi? Vi går den her vej. Vi forlader vores smukke hus. Er det ikke smukt? Jo, er det ikke bare smukt? Tetris hoved. Nej, det er Sikke mange blomster der er. Ja, Vi går den her vej. okay. Her er der en jungle. Nej, jo, sandkasse. Dag 100... Hvor mange irons har du? 1. Har du kun 1? Vi efterlader jo noget derovre. Iron? Ja. Wow, prøv lige at kigge hernede. Skal vi gå dernede? Nej, det er bare et hul. Der er ikke noget dernede. Okay. Har du været dernede? Nej, det er bare gæt. Det er meget Minecraft, der genererer. Hvor er du henne? Nej, du er dernede. Har du en iron pickaxe? Ja. Det var på grund af, at jeg fandt 5 stykker. Jeg har også 2 jernsværd. Har du? Ja. Og så fandt jeg... Har du så alt det der redstone? Nej, det tror jeg ikke med. Nej. Wow, men burger, prøv lige at kigge her. What? Det var bare lige før, der stod bare lige først. Prøv lige vent. Well. Jeg skal lige noget. Ja. Lad os bede til et sæt. Har du en læder? Nej. Hvorfor? Okay. Ikke for noget. Så kunne du lave armor. Så laver jeg bare bukser. Vi beder til Gud, og vi beder, at vi lever i lang tid. Hvad er det? Når du står og tisser, prøv at se. Så han står inde i en hæk. Kom nu. Vi går imod denne her vej. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, vi skal lige have får til at kunne sove, ellers så vil det være. Der er sukkerrør. Vi teknisk. What the fuck? Vi skulle kunne lære bøger, så vi bliver kloge i skolen. Klart. Det er sjovt, det er bare sjovt, der er dyr inde i de der blade der. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er lige her. Du kan se mig. Jeg kan i hvert fald se dig. Jeg var. Jeg er her. Jeg kan se dig. Hvad du skal. Vi går ud til... Nej, vi går bare på træerne, og så vi tager. Nej, vi går ud her, og så når det bliver nat, så skal vi bare have en hel masse monster. Ja, vi går ud til ørkenen. Det vi gør. Det er Extreme Desert. Vi skal finde et ørkentempel. Det hedder altså bare en pyramide. Så siger vi en pyramide. Dag 1. Vi har stadig ikke fundet noget. Au. Og en kaktus. Kaktus, den damager. Vi kan opbygge en båd, og så kan vi bare sejle. Jamen, så sjovt er det heller ikke. Kom nu, videre, vi skal videre. Det er aften. Hvad så med det?
Au, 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 au. Okay, de skal nok lade være med det der, fordi at, Prøv at se. Det er bare sådan en labyrint. ja, der er en landsby, der er sådan en brønd. Og det, så er vi tæt på noget. Mm. Jeg kom først, så jeg så den først. Men du skal ikke løbe, eller du ved ikke, at der er zombier til, som mister mad af det. Vi går strikt mod den her vej, direkte. Det er extreme desert. What fuck? Kom nu. Det er det team building. Team building. For the real win. Hvad så? Og jeg skal lige have tvær ned. Vi laver et bål. Der varmer. Chihuahua. Chihuahua. Du Hvad så? går en forkert vej. Det er den her vej. Mm. Og så kommer vi bare. Vi går strikt den der vej mod du går. Over til det der bjerg herovre, hvor der er et hul i. Og der er vand i det. Det er Mount Everest. Her har jeg været. Har du? Mm. Fuck, de edderkopper, de vil efter mig. Fuck. Wow, hvor er du? Nå, Jeg er lige bagved dig. Pas på, der er edderkopper derovre. Og zombier creeper og sådan. Der er helt vildt mange her. Det var her, hvor jeg var lige ved at dø. Kom, vi nakker dem. Ja, men brug dit stensværd først. Det gør jeg også. Altså, vi går op på det her bjerg bare. Vi går op på Mount Everest. Det gør nok lidt, så. Og det hele er lavet ud af firkanter. Det er lavet ud af blokke. Så står der bare en kaktus deroppe. Ja. Og derovre. Ja, vi har besteget Mount Everest. Fuck. Derovre er der en pyramide. Fuck yeah. Prøv at se den der stenplatform. Der er metal. Der, kan du se det? Jo, det tager jeg. Så hug det, dude. Jeg beskytter dig. Prøv at se, hvor meget der... fuck. Pas på, der kommer en creeper. Ah, shit. Pas på, du skriger. Fuck. Der er en blok. Okay, den beskytter det. Nej. Nej, men... Niklas ringer til mig. Okay, jeg tror lige hurtigt, vi stopper den her episode af serveren nu, fordi at en af mine venner, der ringer til. Fuck.